først til senere i dag. Så nu er det sådan set din tur, Peter. Tak for det. Jeg hedder Peter Brinkmann Christensen. Jeg er bestyrelsesmedlem i foreningen Smag på Landskabet. Jeg kan godt starte med at sige tak for invitationen, og dermed lejlighed til at fortælle omkring vores forretningsplaner på naturkøds, eller afsætning, organisering af salg af naturkød. Og jeg er særlig glad for at være den første, mens løverne er sultne og tænderne er skarpe. Hvem er medlemmer af Smag på Landskabet? Jamen det er primært naturplejere, det vil sige landmænd, som har naturpleje som heltids- eller deltids driftsgren. Og forretningen i naturpleje som driftsgren, det hviler på to ben. Det hviler på dels nogle tilskud, som er bundet i halen på de her glade køer, som tilbringer det meste af deres liv ude i naturen. Og de tilskud, de bliver givet til den her samfundsopgave, det er at lave naturpleje. Det er det, fordi at vi har en EU-retlig forpligtelse til at passe vores Natura 2000-arealer, og vi har også nogle paragraf 3-arealer, og vi har et nyt system på en V-score, høj naturværdi, hvor man går ud og værdisætter vores naturarealer, alt efter hvilken naturværdi det har. Naturarealer, det kan være sådan noget som overdrev, enge, moser, heder osv. Og fælles, det er, at vi gerne vil holde dem lysåbne, de her naturtyper. Og det er lige præcis de her fantastisk dygtige til. Meget bedre, man kan sige sådan lidt ukurant eller ikke så salgsagtigt, at de bliver ikke brugt som maskinstation. De er bedre end maskiner til at passe de her, eller holde de her naturtyper lysåbne. Når vi snakker kvæg, jamen så browser de, det vil sige, de græsser meget bredt til stor gavn for orkideer og engblommer og hvad vi ellers har af biodiversitet derude, som vi gerne eller har forpligtelse til at bevare og også til at højne. For geder, heste, sågar svin har afprøvet, men de har hver deres force som naturplejere. For geder, de er lidt grovere, de æder meget bredt, men de kan være rigtig gode førstegangspleje. Det kan heste også, de har et stort aktivitetsniveau, så hvis man har nogle meget tilbrudte arealer, kan de være gode. Og svinene, de laver så en meget stor forstyrrelse i visse områder. Det kan også være interessant. Så det er ligesom den ene, eller det ene forretningsben. Så har vi det andet, som indtil videre har været et biprodukt. Og det er de bøffer og lækre kød, som sidder på de her græssende dyr eller naturplejere. Og hvorfor har det så været et biprodukt indtil videre? Jamen, det har der flere årsager. Altså man kan sige, tilskud, det bliver egentlig givet som en slags kompensation for den tid, som landmænd, det er i høj grad tidstungt at lave naturpleje. Og ligesom der bliver givet tilskud til landbrugsproduktion, så giver man også tilskud til naturpleje. Men biproduktet i form af kød, lad os nu kalde det til en start, det kan vi jo se, det har en meget stor efterspørgsel blandt restauranter og ved privat salg. Og hvorfor findes der så ikke noget organiseret salg af naturkød? Jamen det er der primært tre gode grunde til. Det ene, det beror på, at det i høj grad er en sæsonvare. Stort set alle naturplejer, de vil have en slagt hen sidst på året, altså hen over efteråret. Der har dyrene lavet deres arbejde på naturarealerne. Så skal man ikke hjem og have omkostninger på vinterfoder. Ikke alle naturplejere har kapacitet til at tage dem hjem på stald osv. Der er rigtig mange gode grunde til, at det her det er en sæsonvare. Den mener vi, eller det kan vi jo se, konstatere på efterspørgselen, at den er faktisk klar til, og det ligger også lidt i tidens ånd, at vi har faktisk accepteret den præmis, at vi vil gerne spise sæsonvarer. Det er faktisk, det er jo tidens ånd. Så det er der ikke rigtig nogen grund til, at vi ikke skulle kunne løfte den udfordring. En anden grund til, eller en anden udfordring i det, det er ensartethed. Det får vi jo at vide gang på gang, når vi kommer til de etablerede slagterier med vores naturkød, at det har en forkert farve, det har en anden fedmesammensætning, og så bruger vi jo mange af de her lette kvægracer i naturpleje, Dexter, Galway, Skotsk Højland. For uden alt muligt andet, det afhænger af naturtype og temperament i virkeligheden.
Men argumenterne, det har jo været det her krav om ensartethed, og når vi kan imødekomme det, så har vi mange gange fået får oftest en lav notering ved de etablerede slagterier. Men præcis det der med farve, der er der undersøgelser, der viser, at farven er mørkere i kødet. Kvalitetsmæssigt, smag kan man altid diskutere, men fedtsyresammensætningen har undersøgelser vist, den er sundere. Og så er der smagen, den kan vi diskutere som sagt, den er fundet at være mere vildagtig. Og det er der jo i hvert fald, vi kan bare se, at der er rigtig mange, som efterspørger det der. Jeg personligt vil ikke spise andet, men efterspørgselen er der også. Ved at organisere os og lave en fælles afsætning, så kan vi jo netop imødekomme de her udfordringer. Fordi hvor vi måske før har 2, 5, 10 slagtedyr fra, der findes rigtig mange små og mellemstore bedrifter med naturpleje, plus at de sælger rigtig meget direkte, som det er i dag, så kan vi lave lokale producentsammenslutninger, for at man så lige pludselig, i stedet for de her 5 slagtedyr, måske kommer op på et volumen på 50 slagtedyr eller 100 slagtedyr. Det vil sige, så står vi altså med noget, som lige pludselig er interessant for en anden kundegruppe, og de lidt større kundesegmenter. En sidste udfordring, det er netop det her med små og mellemstore bedrifter. Historisk har det været sådan lidt et uprofessionelt driftsgren. Og det beror i høj grad på noget historik i de regler, som har været bundet på tilskuddene og kontrolordninger, som har været meget rigide. Der fik vi en ny bekendtgørelse for sidste år, som har gjort det meget nemmere. Men der er sådan ligesom en tilbageholdenhed vedvarende blandt konsulenter og også ude i landbrugserhvervet med at ligesom kaste sig ud i det her. Men med de nye vilkår, jamen, så er vejen banet for at få lavet meget mere naturpleje. Så man kan sige, at der er også stort vækstpotentiale derude, fordi der er jo rigtig meget natur, som trænger til at blive plejet. Jeg har lige et par enkelte slides. Jeg har ikke helt styr på tiden, men jeg går ud fra, at jeg får et gult kort, eller rødt kort. Der er stadigvæk 4 minutter tilbage. Det er godt. Hvis vi lige kan... Som det har været i dag i foreningen Smag på landskab, der er 2 trakter her. Det her det skal illustrere foreningen Smag på landskab, som jo blev etableret for at arbejde med alle de udfordringer, som vi står med som naturplejere. Det vil altså samlede rammevilkår, de her håbløse regler, som vi laver høringssvar med, vi laver lobbyisme osv. Men hele den her problematik med afsætning, den gik altså også her igennem. Og det har vi jo bare forsøgt alle mulige veje og haft dialoger med forskellige potentielle samarbejdspartnere. Og vi gang på gang så vi ramt ind i det her med, at der har været behov for en selvstændig juridisk enhed, som kunne arbejde med det her professionelt, og som havde det som hovedformål. Så derfor har vi lavet en plan og sat os selv under hårdt pres, at nu stifter vi altså det her selskab, som skal kun tage sig af salg af kød. Tanken det er, at alle de her, med det her lidt ukurante produkt, det varierer fra areal og så videre, det skal vi kunne håndtere inden for den her organisation, så vi netop kan komme ud til de lidt større kunder. Så alle de spørgsmål, der står deroppe, det skal håndteres i det her selskab. Og så er tanken, at som det er i dag, så har vi 2 varemærker under Smag på landskab. Vi har et sæt kriterier for konventionel naturkød og et sæt kriterier for økologisk naturkød. Men der kan også godt komme andre varemærker. Det skal bare være naturplejebaseret. Det bliver sådan lidt religion, når man snakker slutfedning, om det må være på stivelsesfoder, eller om det ikke må osv. Indtil videre har vi holdt os til meget, meget strengt koncept i de 2 varemærker, som er rent græsbaseret. Det vil sige, at vinterfoder skal også være baseret på græs. Det har vi nogle kunder til, vi kan se, der er efterspørgsel på. Der er så nogle udfordringer i det i forhold til færdigmodning af kød. Der kan det godt være hensigtsmæssigt at få lidt mere fedt på osv. I hvert fald, det er der også nogen, der efterspørger. Man kan også gøre dem færdige til nogen. Det er jo alt efter, hvad kunden efterspørger. Det er bare for at sige, at ned gennem den her trakt, så kan vi godt se, at der kan køre flere forskellige kriterier, som vi binder en kontrolordning på. Og lokale producentsammenslutninger. Kan vi lige få den sidste slide? Så havde vi faktisk i går, der havde vi split nyt, der havde vi jo vores
forsamling Smag på landskabet. Og der satte vi så selv under pres ved at annoncere, at den 1. juni så har vi etableret det her selskab. Vi har udarbejdet vedtægt, vi har lavet udkast til forretningsplan, vi er gået i gang med sådan de første øvelser i forhold til de her juridiske aftaler, der skal laves leverandørkontrakter osv. Og det er jo det her, hvor vi har et stort behov for at få hjælp, fordi det skal selvfølgelig spille, når det hele kører. Men vi har lagt sådan en procesplan frem, hvor vi har lagt ud til medlemmerne en 2 ugers høring med at komme med input til det her. Vi fremviser nogle kardinalpunkter i sådan en vedtægt i går, og så vil bestyrelsen ellers lægge op til den her stiftelse, samtidig med at vi laver en workshop på, hvordan man behandler det her kød. Illustrerer den kæmpe samfundsgevinst, der er i det arbejde, vi laver. Vi inviterer selvfølgelig bredt for at illustrere det potentiale, der er det i det. Og overfor vores egne medlemmer og producenterne, det kæmpe potentiale, forretningspotentiale, der er der i, som er uforløst indtil videre. Kvæg de her mange udfordringer, som vi står med som enkelte producenter. Jeg ved ikke, hvad tiden siger, men... Der er 18 sekunder tilbage. Skal jeg holde den gående så længe? Nej, jeg tror, det var vist mere eller mindre, hvad jeg havde i oplægget. Og så er det så løbernes tur til at stille spørgsmål. Og jeg ved ikke, hvem der vil være den første. Jo, men det vil jeg da godt så, hvis det er. Ja. Fordi noget af det, som du nu snakker om at sige, nu skal I ud og have det her markedsført sådan lidt overordnet set. Men i forhold til at få et overblik over, hvor meget og hvad muligheder er der, det samlede overblik, hvor langt er I kommet i den proces med? Altså både hvor mange naturarealer er der inden for det, der vil være jeres naturlige område måske at beskæftige jer i, og også hvor mange køer går der, eller kvæg går der allerede i dag i det område. Altså med hensyn til naturarealerne, hvad tager du med? Og nu det her nye HNV-spor kommet med, som gør det lidt mere, hvor skal vi så sætte grænsen ved en HNV på 5, så bliver det lige pludselig meget teknisk, men hvis nu vi siger paragraf 3 og Natur 2000 arealer, så mener jeg at se et tal på omkring 300.000 hektar. Og der mangler pleje på omtrent en tredjedel, så vidt jeg husker. Så det er, eller 2/3, det må du ikke hænge mig op på, men der er i hvert fald behov for mange flere dyr derude. Det kan vi se. Jeg kan se det i min hjemmekommune, jeg kan se det i alle steder, jeg kommer. Nu tænker jeg sådan inden for, I har vel sådan et relativt naturligt geografisk område, eller tænker du, når du tænker det her amt, tænker du så hele Danmark? Jamen det her, det er landsdækkende. Du vil have det helt landsdækkende fra start af? Jamen vi stifter jo de her, vi har lavet en vedtægt, som også passer på de lokale, altså vi har nogle lokalforeninger, nogle lokale naturplejeforeninger. Ja. Det er også hensigtsmæssigt, fordi alt det her med miljøtilsyn og så videre, alle de her bekendtgørelser, vi er underlagt, der er det rigtig godt at have en lokal enhed, som kan samarbejde med myndighederne, altså den lokale myndighed. Det er sådan, at på private og kommunale arealer, der er kommunen plejemyndighed. På de statslige arealer, der er Naturstyrelsen myndighed, plejemyndighed. Og de håndterer det forskelligt. Så de her lokale foreninger har det formål at skabe det bedste samarbejde. Hjælp med indbinding og udbinding af dyrene, fordi der mange gange skal man veksle mellem arealer, og nogle steder skal man kun have 3 ugers afgræsning osv. Så der er rigtig god mening i at have et godt samarbejde der. Og det vi så skal gøre med dem, og som vi er gået i gang med, det er på en af de mest veletablerede foreninger, og hjælpe dem med at lave en producentsamslutning, hvor de netop kan arbejde med det her ensretning. Lige her, der er så i det her tilfælde, der er der også et samarbejde med 4 rigtig dygtige restauranter, som er klar til at håndtere det her med hele dyr, og de udfordringer, der står med flere producenter, har allerede solgt til. Så der er et stærkt fundament at bygge på. Men de vil selvfølgelig også gerne, restauranterne der, de vil jo også gerne have en eller anden form for ensretning i det, fordi så får de 2 Galloway den ene dag, så har de fået nogle Scotch Broiland, og så har de fået en limousine også. Det er forskellige varer hver gang, så de vil selvfølgelig også gerne have et andet, og det kan vi bearbejde det her. Det besvarer jo volumenet. Vi kan konstatere, at der er behov for væsentligt flere dyr derude. Det volumen vi har, det er jeg mener at se et tal på 90 til 100.000
køer eller kvæg, der laver naturpleje for nuværende tidspunkt. Så det volumen, vi har taget, men der er rigtig meget af det, der går til privatsalg. Ja. Og der kan vi jo se en model med Thise og Co, hvor de har lavet et samarbejde, hvor de fortsat kan lave privatsalg og passe deres private kunder. Og det kunne være noget tilsvarende, man lavede her i den her konstellation. Vi har en interesseret grossist, som er klar til at forhandle med os om at gå ind og tage alt det, der hedder fra dyr, der er slagtet, og så det, der hedder distributionssalg. Og det kunne være en måde at komme i gang på. Du nævner, at I har der er stor efterspørgsel. I vil gerne pulje det, så vi snakker om nogle større kunder. Ja. Og samtidig med, så har jeg også indtryk af, at der er både noget økologi, der er mange typer racer, og der er også noget, der er blevet afregnet dårligt. Lidt forstået på den måde, du sagde det på, at der skal være lidt sådan helt forstået kvaliteten. Men det er jo også en afregning, der bliver dårlig, fordi der måske er for lidt fedt på, eller fordi at det ligner cykelstativer, vi har ikke fået nok at leve af. Ja. Hvordan vil I løse det? Fordi det er bare de store kunder, de forlanger en vis ensartethed i kødkvalitet. Ja. Hvordan har du tænkt dig at løse det? Jamen, jeg kan ikke se andet, end vi kan løse det gennem fælles organisering. Netop for at få volumen på. Vi kan jo godt se, at der er nogen, der faktisk efterspørger det magre kød. Så er jeg klar over, så har vi nogle udfordringer i forhold til fedtpræparering og den modning. Men det er jo noget, vi stiller krav til i vores kriterier. På de der, for eksempel de 2 kriterier, vi har sat op nu. Ja. Men ham med limousinerne og ham med Galloway'en kan vel stadigvæk være med i klubben? Det kan de godt. Ja. Og så må du sortere det ud af det? Så må vi sortere os ud af det. Ja. Med mindre, jeg kan godt se kunder for, at vi har kunder ved privatsalg, som jeg nævnte, den her restaurant, altså han får, nu nævnte jeg Dexter, Galloway, Skotsk Højland og limousine. Det er, og limousine på naturpleje, det er sådan lidt et særsyn, men det kan faktisk godt altså gøre på de rigtig gode arealer. Altså det skal vi huske, det varierer. Du har jo en rigtig god pointe i forhold til det her med hedearealer, jamen der skal man jo ikke lukke. Der skal man virkelig passe på med at lukke for mange dyr ud, og det skal være nogle af de eksklusive racer. Og det skal være den kundegruppe, som lige præcis efterspørger det. Men vi kan se, at efterspørgselen er der, og de kan også sælge deres kød privat og få gode anmeldelser tilbage. Jeg har en af mine kæpheste er, at vi skal have nogle varemærker, som netop tillader slutklædning, så vi kan gå ind og lave de her lange månedstider. Og min pointe er egentlig mere, hvordan vi undgå, at forbrugerne, den store kunde, der går op og brander et eller andet, det er naturkød, ikke den ene dag i flasken får Baron de Rottberg, så får de Amarone, og så får de Bordeaux. Og man aner ikke, hvad man får. Det hænger jo sammen med at arbejde med store kunder. Det er, at de stiller nogle krav til ensartethed. Men jeg kan godt tage, jeg kan konstatere, at en kæde som Coop gennem via Irma, at de sælger for eksempel livet naturkød. Jeg kan ikke se andet, at fordi det er jo ikke sådan ting, at når de kommer ned igennem den her salgstrakt, at så har vi noget, der hedder det naturkød, og så bliver det solgt som en vare. Der følger noget QR-koder med og så videre, som beskriver, hvor det kan være på den enkelte landmand. Han har en bedrift med et koncept, hvor han laver 100 slagtedyr årligt, som er lige præcis hans koncept. Så er det jo det naturkød, og så med hans navn på. Altså det skal jo følge. Historien er jo en utrolig vigtig del af det her. Så den skal følge hele vejen ud. Så akkurat ligesom Irma kan sælge en meget begrænset vare fra Livø, som jeg forstår det er rigtig god succes, så kan vi gøre det samme med de produkter her. Så det kommer ikke igennem en pølsefabrik, og så skal det sælges som en vare. Det bliver forskellige varer. Det skal vi kunne håndtere. Jeg tænker på, nu når I er så mange sammen om det her, det er jo en smuk tanke, og det er jo også vejen frem. Jeg har bare set rigtig tit, at nu når der kommer nogle store aftager på, så er der nogen, der har altså man har et privat hjemmefra, eller mange af dem, som du selv siger, der har et privat hjemme fra gården. Og det i manges øjne, der kommer, eller i manges bevidsthed,
hos producenterne, kommer det i første række. Som om at man også får, om I har fået bearbejdet det, fordi hvis I får en stor leverandør eller en stor aftager, så er det jo, så kan man sige, så skal der jo være en vis dokumentation, at man kan levere det, ikke også? Jeg har bare set så meget lavpraktisk, som blev lidt bøvlet med, at nu er der gang i sommersæsonen, og der er kommet, vi har fået nogle flere gæster til vores gårdbutik, så jeg kan ikke afsætte så meget på den her konto her, vel? Og så lige pludselig så tager man og dræner det marked på den store volumen, og så er det så bliver de trætte af det og trækker stik, ikke? Men jeg tænker bare på, nu når jeg er i den begyndende fase, så er det jo noget, man kan skrive sig ud af og aftale sig ud af, ikke? Lige præcis, og jeg vil igen vende historien med det eksempel der, altså hvor der er en begrænset vare. Vi kan jo se, at det er i tidens ånd også, så kan man, altså det går op og ned, men jeg mener jo, at vi kan sagtens sælge en begrænset ressource selv gennem en detailkæde, hvis det kommer dertil. Der er også et marked i restaurationsbranchen, som vi kan se er stort. Jeg vil jo gerne gøre det her til allemandseje, at man kan finde det i detailvarebutikken, altså i hjemme, eller hvor det nu måtte være. Og så må vi tage en snak omkring en forventningsafstemning med kunden. Hvad forventer I? Hvilke volumen skal vi forpligte os på? Vi kan se, der er andre kødkvægsforeninger, som har lavet aftaler på et begrænset volumen, men hvor de har et kundegrundlag til det. Så det ser jeg sagtens, vi kan løse, men vi kan lige præcis løse det gennem organiseret. Fordi vi kan ikke gøre det enkeltvis, fordi vi har så mange små og mellemstore bedrifter. Så det kræver en organisering. Vil det ikke være en god idé at lave en form for database for dem, som ligesom har dyrene? Kan melde ind, jeg har så mange dyr, som jeg skal af med. Jo. Og så har man ligesom meldt ind, så man ikke kan trække tilbage, som du siger, altså så kommer der lige 4 naboer, som gerne vil dele 2. Om så har jeg faktisk ikke mulighed, har du meldt dem ind, og det ligesom er købt på forhånd, så undgår du jo, at så bliver markedet lidt tilgængeligt for dem, der skal købe det. Det kommer til. Du kan godt købe det på sigt. Altså hvis man for eksempel var en lille slagterforretning, eller det behøver ikke altid være de store spillere på markedet, der skal bestemme, hvordan udbuddet skal være. Men at man ligesom kunne vælge ind. Jeg har 50 slagtedyr, som jeg skal af med de uger. Så kan B2B-kunden logge ind og sige, dem vil jeg gerne købe, den uge. Ja. Jamen lige præcis. Altså det kommer til at ligge i, forestil mig, at de leverandørkontrakter vi laver. Der er også nogen, der skal fritstilles fra nogle aftaler med eksisterende slagterier. Så det er noget, vi selvfølgelig skal arbejde på. Vi kan se, at der er noget med det samme. Vi har forsøgt, da vi kørte det igennem Smag på landskabet, der har vi forsøgt at lave det direkte, altså simpelthen parre kunderne med producenterne. Vi fik nogle efterspørgsel fra nogle restauranter, de efterspurgte de her typer udskæringer, enkelte også hele dyr, som jo er det, så jubler landmanden, ikke? Og vi kunne bare se, det faldt bare til jorden rigtig mange gange, fordi der ikke var den der forventningsafstemning. Altså, vi havde en landmand, der forventer, at man leverer til slagteriet, og så og får en afregning en dag eller 2 efter, og så jo det der med alt det, der hedder distribution og det videre arbejde, det var ligesom ud af hænderne så. Og det fungerer selvfølgelig ikke med hvis man står med et produkt i Jylland, og der er en restaurant i København, som skal tage sig af det her. Så vi kan bare konstatere, at vi har været ude og lave den der øvelse med at se, jamen vi har rigtig mange, der melder ind, altså melder tilbage med dyr på den her efterspørgsel. Jeg kan tale op på det, men der var rigtig mange, der meldte ind. Og ligesom i går til vores generalforsamling, så var der faktisk en, der foreslog det her netop på hjemmesiden, hvor man kunne dels melde ind på, hvis man manglede naturarealer, eller hvis man havde dyr til naturarealer, eller hvis man havde dyr til klar til slagt. Men det vigtige det er jo, at du får nogle kunder ind, som kan byde ind og sige, at de vil have, fordi hvis man er kunde, så ved man godt, hvornår man vil gerne have ting. Ja. Og så må man jo købe på forhånd, altså jeg vil sige det er futures, men i hvert fald, at man har som forretning, man er nødt til at vide, hvad man har at gøre med. Man kan skrive sig ud rigtig meget. En af vedtægterne i det vedtægtsudkast, det ligger også, at man kan suspendere salg. Det har jeg set i andre lignende
forretninger, som er startet på, og den kan man jo så, det kræver, altså vi skal jo i gang, og når vi får et vist volumen, så får man også en større bufferkapacitet. Men som start kan man skrive sig ud, tænker jeg, i en vedtægt. Men jeg kan bare konstatere, at kunderne er der. Vi har også, nu det ved jeg ikke, om jeg nævnte, men vi har, altså primært har vi landmænd som medlemmer, men vi har altså også et par restauranter, der er medlem, vi har en grossist, der er medlem, og vi har en slagter, der er medlem. Og de er jo medlem, fordi de vil gerne være først, de sidder og venter på det. Vi har ikke kunnet levere det endnu, fordi vi mangler den der organisation, som skal ensrette det, og alle de der spørgsmål, vi sidder med, som skal bearbejde dem. Vi mangler simpelthen at få det professionaliseret gennem selskabet. Det, som jeg også tænker lidt på, det er, at nu er det jo et AMBA, så det er i hvert fald det, som vi også har tænkt med den her del. Og lige nu er der jo faktisk en hel del kritik af de store AMBA'er, i hvert fald selvfølgelig i forhold til priser og sådan nogle ting, så er det jo, når først vi er nede i lave priser, så er der lidt flere, der hugger tænder. Men i forhold til, at det her med at være et attraktivt sted at afsætte sit kød igennem, hvad har I tænkt på, altså hvorfor skulle jeg som eventuel naturplejer vælge at gå med i det her AMBA? Hvorfor skulle jeg vælge at blive andelshaver i stedet for at levere selv til naboer og bekendte og selv gå i clinch med en restauratør? Det er 2 ting. Det ene det er pris, eller tillæg, notering. Ja. Det andet det er convenience. Du får, der er utrolig stort tidsforbrug med at lave det her private salg. Dels til koordinering, og dels hvis du skal ud, som rigtig mange gør, hvis man har forholdene til det, selv køre ud og levere det her kød. Så det er et tillæg til notering, ellers giver det ingen mening. Og så er det convenience. Og der er rigtig mange landmænd, som netop ikke sætter kroner og øre på den tid, de bruger på det. Men jeg tænker bare, det er i hvert fald også en del af det, hvis I skal få succes med at få skabt et godt AMBA, så er det sådan nogle af de ting her, I er nødt til at være utrolig skarp på fra starten af, og lige så vel som der skal være lækkert materiale til de, der skal aftage kødet i den anden ende, så skal der jo også være det for de personer, der står i første led og skal levere råvaren. Og jo mere man kan gøre sig attraktiv i forhold til de personer, der skal levere, altså som et andet selskab, jo mere vil det jo også være dejligt at få afsat og skrive, jamen jeg vil gerne afsætte så mange stykker kvæg. Men det er bare en vigtig del af processen, tænker jeg i hvert fald her, også frem mod 1. juni, at I bliver meget skarpe på, hvorfor skulle vi afsætte igennem jer, for at få så stor volumen som muligt. Jamen, du nævner selv, nu nævner du AMBA, og det er jo oplægget her, og det er mit landmandshjerte banker også for den her konstruktion af en AMBA. Og jeg vil gerne skrive nogle af de gamle andelsdyder ind, som samfundshensyn og undervisning. De her 7 grundprincipper, som den kooperative tankegang hviler på. Det synes jeg er rigtig, rigtig stærkt, særligt når vi har sådan en udkantsproblematik, fordi det her, det skal jo ikke placeres i København eller i Aarhus. Som jeg ser det, så skal det ud og arbejde derude, hvor det går ondt og hvor det giver mening. Så der er jo rigtig mange afledte effekter af det her. Særligt naturpleje som driftsgren er jo mange gange på de her, i de her tomme, eller vil være oplagt til de her tomme landbrugsejendomme, der står rundt omkring. Fordi vi har det her paradoks med, at vi har en historisk, vi har en historisk stor efterspørgsel på bæredygtige fødevarer, økologisk og bæredygtige fødevarer. Vi har en historisk stor opsparing i de danske husholdninger. Vi har også en historisk dyb krise i landbruget. Der er altså et eller andet, der ikke helt matcher. Og der mener jeg, at vi rammer lige præcis ind på den hylde, hvor vi kan efterkomme den der efterspørgsel. Hvis vi kan håndtere de her ting, de praktiske udfordringer gennem selskabet. AMBA'et, det kunne også være, lad os nu sige, at vores producenter, de lurepasser, de bliver ved med at lurepasse, og vi står med en begrænset indskudskapital osv., og ikke har en stor investor osv., jamen så kunne man lave en vandlanding med et APS. Og så er vi i gang, og en aftale med en grossist. Ja. Det er mange af de samme vedtægter, der vil skulle ligge i selskabet. Jeg tror, at Carsten har et spørgsmål. Hvis der er mere tid, lynhurtigt. Lige hele selve forretningsidéen er meget sympatisk til hele. Ja. Og jeg ved godt, det er et tidligt tidspunkt, men hvad er cirka dine forventninger til, at det koster at drive det her om året? Det skal i hvert fald mindst være 2 mand. Jamen, der rammer du et ømt punkt, og det er faktisk et af de, jeg tror også, jeg har... Hvem har risikoen?
Det vil vi godt tage. Det vil vi godt tage bagefter. Men det der med fordi det er også noget af det, jeg skriver, vi har behov for hjælp til. En stor behov, det er netop at få lavet driftsbudget. Jeg håber, at man kunne vinke det af her i tilmeldingen her. Ja. Driftsbudget. Ja. Stor. Så det godt. Ja. Men bare lige lidt fræk, så lige så vi får noget størrelsesforhold på. Ja. Lige præcis. Ja. Og så vil jeg give det der, så skulle jeg give det smart politikersvar. Du får mig ikke til lige at kaste tal på bordet i forhold til det. Så siger jeg, at det koster 1 million om året. Godt. Det var sådan, det var ikke langt fra det. Ja. Og der vil sige, hvem for 1 million om året, så skal der noget indskudskapital i det, skal vi arbejde med. Ja. Og det kan lykkes godt, sikkert for jer, det tager tid. Ja. Men hvem har risikoen, når man nu ikke har solgt andet det kvarte dyr og det halve dyr? Er det Ambad-selskabet, der tager den risiko? Og det har vi. Så folk kan komme af med deres dyr? Det har vi ellers. Det er ikke sådan, vi skal ud og sælge resten selv? Eller? Vi har skrevet, det var et af kardinalpunkterne, der blev, det var det her med, hvordan man hæfter. Selskabet hæfter for risikoen på selskabets formue, og det hvad skal man sige, andelshaveren hæfter udelukkende for sit eget indskud. Hvor stor skal indskuddet så være? Det er det store spørgsmålstegn i det her. Den har vi ikke lagt fast endnu. Vi arbejder med forskellige modeller, vi kigger på forskellige andre lignende konstellationer, man har startet op, som jeg gerne vil sammenligne os med, nogle andelsmejerier osv. Og så har vi selvfølgelig søger vi markedet for, at der kunne være en investor, som er interesseret i det her i forhold til at få forrentet til en anden aftale forrentning. Det kunne være et 5-årigt indskud, som opstartskapital. Vi har et godt pengeinstitut osv. Ja, tak for det. Nu har vi sådan set i hvert fald, og jeg kan høre, løberne er allerede begyndt at give nogle gode råd. Jeg håber, I får fastholdt dem på skemaet også. Og nu kan man sige, nu har du forsøgt at redegøre, og I har forsøgt at søge opklarende spørgsmål. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre løberne lidt, skal de snakke lidt sammen, mens vi hører på det. Hvad synes I om det her? Og hvad er det for en rådgivning, der skal kammeraterne til at bruge til den her sammenhæng? Bare lige 5 minutter på det, eller sådan noget. Hvad siger du? Du skal blive her, og du må også gerne, hvis nu løberne har misforstået et eller andet, så må du gerne komme ind og supplere oplysninger og forsvare dig selv, eller og sige tak for rosen, måske. Det er stort, at du sidder, så vil det være enormt interessant, at lave sådan en database, hvor man kan købe frem. Men det kræver jo, at dem, der har dyrene, bliver med til det, fordi det er enormt fedt at få fat på det. Der er ikke engang årsag. Du siger, der er en masse derude. Hvor er de hen, når man skal bruge dem? Jamen jeg kan konstatere, at vi har dem i foreningen, men det er rigtigt. Er der nogen, vi snakker med? Jamen, jeg tænker også bare på, at lige nøjagtigt det, som man vil her. Jeg har set den så mange gange, og jeg har set den i Larkansøen, og jeg har set den i Helm, hvor der er nogle bitte små sogne, der går sammen om det. Jeg synes, det er genialt, hvis man kan få det til at stå på national plan, så giver det rigtig god mening. Det synes jeg skulle være smart for jer. Godt nok, der er brugt meget krudt og midler på at lave det i små enklaver, ikke også? Og det er jo helt sikkert, at det er jo den del, som I har sat på nu, det er jo den, der handler hele tiden. Så hvis I får lykkes med den, så synes jeg, så er det løst. Så er det løst for meget. Så er der meget, der er løst. Må jeg kommentere på det? Altså det er lige præcis, altså og det er noget med timing her, fordi det er rigtigt, der har været andre koncepter, der har været rigtig gode koncepter også, men de har været lokale, og de har haft noget modgang i forhold til de andre udfordringer, som ligger i naturplejen. Og det har jeg ikke haft tid til at snakke om her, det er meget teknisk, det er i forhold til støtteregler, det her, som gjort, at det har simpelthen ikke været et rentabelt driftsgren. Altså det er jo lige nu, kan man så sige, der skal smides, ikke? Fordi at der kommer nogle vandplaner, som stille og roligt skal rulles ud nu, ikke? Og der er meget fokus på, hvor skal den der ekstra kvælstof, som lige nu bliver givet, hvor kommer den i brug, så der kommer jo utrolig mange nye naturarealer, også som ligger ud over paragraf 3-områder og nuværende Natur 2000-områder. Så det er jo også at få kortlagt alle de steder, som der popper op her i de næste 2, 3, 4 år, med minivådområder og våde enge og alt sådan noget, hvor de konventionelle landbrug skal ud og have opsamlet deres kvælstof, ikke? Så der kommer måske et nyt sted, hvor man kan få sine ting bredt ud, men så kræver det bare, at man har et rigtig godt overblik over, jamen, hvad er det for nogle arealer? Og som du siger, jamen, hvor er producenterne? Og en af de nøgler, som ligger i det, ligger måske også i forhold til noget af det her med den kommunale tilgang til tingene. Fordi de er, altså i
kommunal regi, er de jo nødt til at være med i alt omkring de her vandplaner. Så der ved jeg i hvert fald, på Fyn, der arbejder de lige nu med at gå sammen med alle kommunerne og få lavet bare et overblik for Fyn over, jamen, hvor er de her naturarealer, og hvor er der kødkvæg, som kunne være interessant. Ikke? Så allerede på nuværende stadie, også inden måske inden 1. juni, at få stukket fingrene i jorden ved nogle andre kommuner, og så måske høre i hvert fald det kommunale samarbejde på Fyn, hvor alle er med i det. Hvor er de henne? Vi er faktisk gået vi har en henvendelse til KDC, altså og har fået en embedsmand med i vores bestyrelse i går. Ja. Altså, vi har udvidet vores folk, også fået nogle forretningskompetencer ind, og vi har fået rigtig dygtige lobbyister ind fra en af de større grønne organisationer. Så vi har forberedt os på netop at imødekomme nogle af de udfordringer, og ser jo også kommunerne som en oplagt medlem af i hvert fald foreningens smag på landskab som interesseorganisation, fordi de har den her forpligtelse til plejen. Min kommentar er lidt at sige, at jeg synes, at timingen er rigtig. Jeg er enig i, at det vi har set det før, noget der minder om, men det er den landsdækkende samling oven på det lokale gårdbutikssalg, som jo folk ildsjæle nok skal klare. Jamen der er der brug for en eller anden paraply. Min bekymring går på, at der skal en del egenkapital til, der skal en del økonomi til, der skal en del til at løfte det, fordi det er kød er... Jeg har lidt på at arbejde med så meget andet. Jeg synes, det er lidt vanskeligt faktisk. Altså, så lige pludselig sælge alle rygtene, og så resten tilbage. Og, altså, det kan hurtigt få mange ben at gå på. Og man respekt for, det står jo også i ansøgningen, der er noget jura nu, der er noget budget, der er noget, man skal have arbejdet igennem. Kan man få løftet pengene? Der skal mange til. Men nogen skal jo gøre det, og I har arbejdet på det i et godt forarbejde i smag på landskabet gennem længe, så det er egentlig mine kommentarer. Jeg har nogle bekymringer, nogle udfordringer, men jeg synes egentlig i forhold til projektet, at der er noget, der gjort godt for det, og bare I er opmærksom på det, så hvor faldgrupperne er. Så er der en lille ting, det er, at det er vanskeligt med kød i, det er i hvert fald min erfaring, netop at det er så vidt forskelligt. Altså styrken er, at I kan blive mange landmænd omkring det, men det er også vidt forskelligt, det der kommer ud af det, og fællesnævneren er det de går på, men resten er forskelligt. Og det kræver noget demokrati, tid, tålmodighed, men jeg synes, der er redegjort godt for det, så jeg er god til det. Tak. Og tålmodigheden, den bliver sat på prøve, skal jeg så sige. Ja. Vi er godt i gang. Ja, er der flere kommentarer fra løverne, gode råd eller sådan noget, som vi ikke synes, I allerede er kommet af med i forhold til... Jeg tænker på, der var en ting, der slog mig, og det er sådan, hvis man måske hænger det her op på, for meget op på den traditionelle måde at tænke afsætte kød på. Jeg tænker bare på, jeg kommer selv fra den gastronomiske verden, og der er i forhold til for eksempel at prissætte. Altså nu har I så været henne igennem, hvor den er blevet prissat efter den, hvor de står på rækker der. Men jeg tænker bare på, at det handler også meget om, at netop den, som du siger, jeg har også med den med fedtsyren og så videre, og man virkelig bliver skarp på, og også lidt i talesætter det lidt som, altså man kan jo godt bruge vildt, altså jeg ved, at man kæmpede altid i restauranterne med at få det integreret, men den her med sæsonvarer, det er jo bare noget, man skal vende folk til. Og et eller andet sted er det nemmere at vende en lille gruppe, og jeg tænker også bare på, nu når du også siger med investering, ikke? Altså jeg har set nogle steder, hvor at hvis du kigger igennem værdikæden, hvem er det, der gerne vil? Jeg har set også store grossistvirksomheder, som bliver pålagt fra deres store aftager. Det kan være nogle kommunale, hvor der står, at de skal have et udbud af lokale fødevarer. Og så kan man så sige, så er det ikke et spørgsmål, om de vil eller noget, så er det et spørgsmål, om de vil være med i et udbud til Hørsholm, Roskilde eller København eller noget andet. Så står det der, ikke? Så man kan sige, altså der handler det også meget om, at I skal være meget, meget skarpe på værdien, altså begynde at tænke værdisætning på det, og måske ikke hænge så meget på hvad kødnoteringen har været før. Nej, men det er lige præcis det, vi også gør. Vi arbejder på det der tillæg, men vi arbejder lige nu under vi kan ikke gå ind og reformere klassificeringssystemet, som jo har rigtig mange kvaliteter, mener jeg. Men der er jo måske i forhold til vores produkt nogle mangler, eller hvad skal man sige, noget som ikke bliver spottet i det her klassificeringssystem. Og det er jo der, hvor vi skal ud, vi skal sælge historien, det er jo den, og jeg er rigtig glad for at høre det inden for det gastronomiske, at det kan lade sig gøre, og den der, er vi klar til den der sæsonudfordring, og det bekræfter mig, det er også det, vi hører, ikke? Så vi skal ud og sælge historien, og vi skal ud og sælge det unika-produkt, det er med en ændret fedtsyresammensætning og smag.
Men det, som der var vigtigt i den, det er jo så også, at den historie, der skal sælges, den skal jo også, det er jo også sådan et andet måde at være leverandør her, end det er at være leverandør til Arlas normale produktion, eller hvad det nu ellers kunne være. Ikke? Det er jo noget andet at være leverandør. Det kan jo godt være, at du ligesom, nu så vi Gram-familien, der var ude og stå ud hver gang, der åbnede en ny Rema 1000 butik, eller hvad det nu kan være. Ikke? Det kan godt være, at der ligger nogle andre krav til at være leverandør her, og de krav kunne man også godt få arbejdet med fra start af, så det er ikke bare sådan, at det er ikke som at levere normalt, og det vil der være en del landmænd, som vil tænke, nå jamen, det er jo måske et andelsselskab, så sådan og sådan. Men være klar på fra start også, hvad er det for nogle krav, der bliver stillet til dig som leverandør. Meget, meget vigtigt. Ja. Altså, og det er også noget, vi snakker vedvarende om. Kontrollere, altså det skal være kontrollerbart, det skal være troværdigt i det her. De skal måske ud og være mere synlige som leverandører. Det kan være, at det er dem, der skal ind og fortælle den gode historie til, når der er en eller anden restauration, som har et specielt middagsarrangement, eller hvad det kan være. Altså. Det er en god pointe, fordi det var en anden ting. Du nævner jo, at mange af de her ildsjæle, de sætter ikke deres egen tid. Og når man laver en paraply, så er man nødt til at lønne nogle folk og give dem den løn, de nu skal have. Og det går jo fra øre per kilo i de der landmænds hoved, fordi hvad de sætter, det er ikke normalt. Så det tager jo det der teoretiske tillæg. Så jeg tror, det er meget vigtigt at aktivere de folk, der er ildsjæle, til at tage imod den billige arbejdskraft, der måtte være. Og jeg vil så vælge for nu klokken 10, og det var lige præcis der, hvor vi havde til. Så vil jeg vælge at sige tak til løverne og tak til Peter for fremlæggelsen. Og jeg vil personligt sige, at jeg har været meget tilfreds med løverne og også med Peters fremlæggelse. Og jeg synes, det er spændende.